bambus håndklæder, hvad er det for en størrelse, og er det noget værd? Her har jeg et bambushåndklæde fra skal lige tage den over her, Wonder Living, så kan vi se den helt rigtige vej her, som er et deres eget produkt. Wonder Living er en dansk virksomhed, der har specialiseret sig i at udvikle tøj og tekstiler med bambus. Så hvad er det her med bambus håndklæder for noget? Altså normalt er det jo faktisk noget med, det er godt sveddrivende, og der er god luft i og så videre, men når vi har med tøj at gøre, men det er jo ikke helt det samme, når vi har med et håndklæde at gøre. Så hvad er det? Hvorfor skal man have et bambushåndklæde frem for et helt almindeligt bomuldshåndklæde? Og det kan der være flere grunde til. Altså der er jo selvfølgelig hele det økologiske aspekt, at det faktisk er bedre for naturen med bambusprodukter generelt. Og hvis du kigger på det lidt mere funktionelle, så er der noget omkring, at det faktisk har en bedre sugeevne med de her bambushåndklæder, og på samme tid også bliver de hurtigere tørre igen. Og jeg ved ikke, om vi er lidt over i det samme, som der er netop, når du har med den der svedabsorberende ting, som du har for meget fra bambusstrømper, fra bambusundertøj, fra bambus t-shirts og så videre. Altså netop den der, hvor du kan have tøj på i rigtig lang tid, hvor du faktisk kan lugte, at du har haft det på, ikke? Og jeg ved ikke, om det er lidt det samme, der er i gang her, men der er i hvert fald et eller andet her, som gør, at de her håndklæder, de har nogle lidt bedre funktioner. Og det skal så siges, det er så heller ikke det er heller ikke 100% bambus, så det ved jeg faktisk ikke, om man kan få, eller om det slet ikke giver mening, eller om det er bare fordi det I don't know. Men i hvert fald så er det her, det er 70% bambus, og så er der 30% bomuld, og det synes jeg, de andre steder jeg har set, det er nogenlunde de samme procentsatser, der er der. Men i hvert fald interessant at prøve. Jeg kan helt sikkert anbefale, hvis du skal ud i det, så Wonder Living er altid et godt sted at starte, fordi de netop er specialiseret inden for hele det her bambusmiljø, og er passioneret om det, og så i øvrigt er en dansk virksomhed. Det gør det jo ret fedt, altså at købe Wonder Living, og så er de altså ikke dyrere end de andre, så det vil helt klart anbefale Wonder Living. Tag og kig på de her håndklæder, og prøv den, og se, altså også lige for at få prøvet det her, fordi det er jo altså ikke kun, fordi det er mere behageligt, det er lidt blødere og så videre. Det er jo altså også fordi det er godt for naturen, så give it a shot. Bambushåndklæder her fra Wonder Living, men ellers bare prøv nogen, ikke? Tak for det.